Og Bumba som midtstopperparret, og så Olsen ude på højre bak. Ja, så kommer Rikke Dybdahl til at ligge i det der 10'er-rum, og så er det den unge spiller, Kai Høj, der skal spille 9'eren for FC Midtjylland. Ej, det er en god vending af Giveskov. Sætter simpelthen dagens fødselar. Takker der her ud til Kai Høj. Kai Høj over for Laura Frank. Det bliver en flade aflevering over mod Giveskov. Så kan hun da bare sætte den mod mål. Og det er en god redning derinde af Thiesgaard. Jeg er også nødt til at rose det offensive spil her fra FC Midtjylland. Arkitekturen kan blive pæn. Troelsgaard med en hård tackling. Olara har en masse plads. Bare ikke nogen af de grønblusede Riefner. Kan hun samle den op? Det kan Omeva til gengæld. Omeva i sidenettet. En kæmpe chance til Omeva. Det sker lidt ud af ingenting. Men når hun er så fri, uden at være presset. Dyrhauge med den korte variant i indlægget. Der ligger egentlig rigtig godt, så det er overlæggeren, der tager fra. Der var det Olara med forsøget. I hvert fald den bedste mulighed for Fortuna Hjørring. Fronsgaard. Rate. Stadig Rate. Ja, hun får bare trumlet sig igennem med Rate. Finder Kai Høj. Så er det Vestermark. Har et fint skud, og det er også et rigtig godt mål af Therese Vestermark. Og så står det 1-0 til FC Midtjylland. Og vi kan se den gå ind i den vinkel, det sidder i. Jeg er ikke i tvivl. Det er spørgsmålet om Thiesgaard kan der ud, og det gør hun ikke. Hey, flot jubelscene, der også var der. Ja, det er indstuderet. Og dermed også en flot scoring. Thiesgaard, hun får lige hænderne på. Men Vestermark, hun... Dybdahl. Der får serveret bolden for sig. Fronsgaard, Thiesgaard er oppe, og så er der ikke nogen, der kan få sat en fod ind på den bold. Giveskov samler op. Olara, der får den her. Så skal hun jo i løbeduel. Olara indlægget. Den ligger rigtig godt til Riefner. Riefner får fat på den. Riefner! Og det er en redning ind på stregen, der gør, at de ikke får den her udligning. Rijkager ender med at få godt fat på bolden. Og også en god aflevering, og så kan det være, at der lige pludselig er et offensivt mulighed. Åsen for FC Midtjylland. Vælger den flade bold til Dybdahl. Ja, hun skal nærmest bare sparke. Dybdahl på stolpen! Ja, hold da op. Der kunne hun have lukket og slukket kampen. Åsen forsøger sig så. Frispark. Det skal vi lige finde ud af, om de vil tage hurtigt. Fortuna Hjørring. Kort er dybden til Olara. Bumba får fat på den. Sanne Troelsgaard. Ja, hun skal lige tale sammen. Og så er det Omeva, og det er en gave, som FC Midtjylland giver til A-ligaens topscorer. Og det må simpelthen ikke ske for dem. Der svigter hun ikke. 7. A-ligakamp i streg. Joy Omeva på tavlen for 10. gang. Hun scorer på den her. Hun skal også score på den i første halvleg. Det er selvfølgelig godt sat ind. Der, hvor de går helt galt, og det får vi ikke engang med, det er kommunikationen mellem Thiesgaard og Sanne Troelsgaard. Den her scoring. Nej, det gør de ikke. Det slutter her 1-1 mellem Fortuna Hjørring og FC Midtjylland. Og så er spørgsmålet, om det egentlig føles mere som en sejr for Fortuna Hjørring, at de hælder med at få et point, eller er det bare den her ævelse over, at det kun bliver til et point? Altså for mig at se, så er det en lille katastrofe, at de ikke vinder den her kamp. Altså, det er de forsvarende danske mester, der møder et hold, der ligger under streg. De har også chancer nok til at vinde den her kamp. Men dem, der vil være og skal være mest skuffet, det er dem, der spiller i FC Midtjylland.